købe en skål mere og sætte til sammenlægning, så du har 2. Og 2 skåle, de kan jo virkelig udrette mirakler. Der kan ske noget helt unikt, når 2 skåle de spiller sammen, og de så vel og mærke synger hinanden op. Det er ligesom 2 mennesker i samme rum sammen med hinanden. Hvis de svinger godt sammen, jamen så kan de udveksle energi, således at begge parter er friske og glade og fuld af energi, når de går hver til sit. Men hvis 2 mennesker ikke rigtig spiller godt sammen, så bliver den ene altid drænet, og den anden er fuld af liv og går videre og glad og mættet. Og ja, som sagt fuld af liv, mens den anden bare ligesom føler en form for tunghed og tyngde og træthed og måske ligefrem hovedpine. Så det er virkelig sådan et tegn på, hvordan relationer faktisk kan dels løfte en, men faktisk hvis det er en dårlig relation på den måde der, en dårlig samklang, så er det kun den ene part, der får energi. Og det er jo kedeligt og træls for den anden, men ja, samtidig er det jo sådan, at hvis man nu har en veninde igennem mange år, så kan livets udfordringer jo af og til gøre sådan, at den ene den får det dårligt, hvis vedkommende har mistet et eller andet hund eller kat eller et eller andet familiemedlem eller en god veninde, en ven eller noget andet. Det kan jo helt reelt skabe sorg, og det er en naturlig følelse. Men hvis den her sorgfølelse var ved, og ja, og ligesom sådan en gennemgribende frekvens igennem hele forholdet, hele din relation med det menneske, du nu er sammen med, og du altid føler dig tynget og tilsidesat, træt, efter du har været sammen med det her menneske her, så kan det være, at du skal kigge dig om efter en anden eller en ny relation. Du kan stadigvæk bevare relationen, men så kan det være en god idé at finde en ny relation, hvor du ligesom kan bygge din egen energi op. Det kan også være, at du er mere indadvendt type, og mere har brug for at bare bygge din energi op alene. Og derfor er det så, at jeg anbefaler, at du køber en klangskål, og starter med at lære den ene klangskål at kende, og dermed også lære at bygge din egen energi op med den her ene klangskål.